Ja, der er rigtig mange, der gerne vil vide, hvordan man laver et helt normalt heksehyl om til halvt kanonslag. Mange piller lunder ud og putter ekstra krudt i, men det jeg gør, det er, at jeg klemmer lige i toppen. Sådan det yderste af fingeren cirka ned, indtil at du egentlig er dernede, hvor krudtet stopper der. Klemmer den rigtig godt sammen. Så bøjer man den. Op i top. Så man får et lille V. Så har jeg tape. Ruller et godt stykke ud af. Få den til at hænge rigtig godt sammen. Hårdt sammen. Og du kører længere og længere op omkring lunden. Og så stopper du den der. Så kan det godt være, at nu er den her omkring. Jeg vil gerne lige have lidt mere på. Sådan. Så har man tape på et rimelig godt stykke op, og så kan man lige altid klemme lidt ovenpå det igen. Og det er egentlig mere bare for at få det til at sidde bedre fast. Der kommer en prøve af den. Og så er der test. Og jeg har lige taget en ekstra ind med hovedet på lige. For hyggens skyld, hvis det nu ikke virker. Det bliver en pissemørkt. Det blæser en smule, og ja, jeg regner sgu med, at jeg får det til at virke alligevel. Men jeg prøver. Det virkede vist meget godt. Jeg kan lige tage den anden med det samme, nu når jeg er herude. Ja. Vi ses YouTube.